Foto, Said Kateb Gaza. Israelske jægerfly har tidlig onsdag ramt 25 mål i Gaza. Angrebet kommer, efter at mindst 30 projektiler og missiler blev affyret mod Israel natten til onsdag. Det oplyser militæret. Terrororganisationen Hamas har angrebet civile i Israel hele natten med adskillige raketangreb, lyder det i en officiel melding fra militæret. Tirsdag udtalte FN's generalsekretær, Antonio Guterres, at de voldsomme sammenstød i Gaza er tæt på at kunne udvikle sig til en decideret krig. Det er en advarsel til alle om, hvor tæt situationen er på at udvikle sig til en krig, lød det fra generalsekretæren. Antonio Guterres sagde samtidig, at han er chokeret over det israelske militær, men at begge parter bærer et ansvar for at få stoppet konflikten. Jeg fordømmer alle de handlinger, begge sider har truffet, som har ført til denne farlige og skrøbelige situation. Siden slutningen af marts er over 120 mennesker blevet dræbt under voldsomme sammenstød mellem israelske soldater og demonstrerende palæstinensere på grænsen mellem Israel og Gaza. Langt de fleste dræbte var ubevæbnede demonstranter. I sidste uge stemte FN's generalforsamling et stort flertal for at bebrejde Israel for drabet på over 120 mennesker i Gaza. Samtidig afviser FN USA's forslag om at fordømme den palæstinensiske bevægelse Hamas for drabene. FN-resolutionen blev stemt igen med 120 stemmer for og 8 imod, mens 45 afstod fra at stemme, skriver nyhedsbyrået Reuters. Dermed fordømmer FN Israel for overdreven magtanvendelse i Gaza mod civile palæstinensere. FN's generalforsamling stemte resolutionen igennem på opfordring fra palæstinenserne og deres tilhængere. Palæstinenserne opfordrede til et hastemøde i FN's generalforsamling, hvor der ikke kan nedlægges veto, efter at USA den 1. juni havde nedlagt veto mod en Gaza-resolution i FN's sikkerhedsråd. Den amerikanske FN-ambassadør, Nikki Haley, kaldte resolutionen i Sikkerhedsrådet groft ensidig ved kun at bebrejde Israel. Hun kritiserede den også for ikke at nævne Hamas, som USA mener er skyld i volden. /Ritzau/AFP